Lad os gå i gang. Her der har vi en optagelse af en basketball, der hopper, og ud fra det vil jeg komme frem til den mekaniske energi, både som funktion af tid og som funktion af antal hop. Og det vil jeg vise og ikke forklare så meget, så kan I nemlig selv fortolke det og vise mig, at I har forstået fysikken, men så behøver I ikke også at have forstået log og pro. Det kan I lære her. Så jeg vil gøre det lidt hurtigt. Vi får ikke brug for hastighedsgrafen i første omgang, fordi at jeg er slet ikke tilfreds med den her data. Den vil jeg nemlig gerne have vendt om. Så jeg laver min egen stedkolonne. Det er S, den er målt i meter, og det er simpelthen bare den position, som jeg har målt med min sensor, gange med -1. Så kan jeg lige indsætte den og se, om jeg er tilfreds. Og det er jeg sådan set. Vi har fået det ganget med -1 og vendt det om, men det giver altså de her negative værdier herude, og jeg vil gerne have nulstillet min stedakse. Det bliver tydeligt senere, når vi skal kigge på den mekaniske energi. Godt, så jeg markerer bare bunden af et af hoppene her, og kigger på y-værdien, som jeg kan aflæse nede i venstre hjørne. Fordi så kan jeg forskyde hele mit datasæt. Hvis jeg dobbeltklikker herop igen, så lægger jeg bare 0,703 til, og så bliver det nulstillet der. Glimrende. Så er jeg faktisk også færdig med den her graf. Så nu har jeg min nye stedgraf, som er vendt om. Så er det lidt tydeligere at se bevægelsen af basketbolden. Sådan der. Glimrende. Så kan jeg begynde at lave hastighed. Det er V, det er meter per sekund, og det er altså den afledte, the derivative, af stedet med hensyn til tid. Så får jeg en ny kolonne, jeg kan indsætte en ny graf, og den ligner minsandten hastighedskurven. Jeg kan endda lave endnu en for accelerationen af i meter per sekund i anden, og det er så altså ikke den første, men den anden afledte af stedet med hensyn til tid. Og så kan jeg også indsætte den her graf af accelerationen. Så kan jeg markere alle sammen ved at holde shift nede, mens jeg trykker, og så kan jeg fordele dem jævnt nedad her. Fint. Så har jeg min bevægelseskurve, og det er jo glimrende. Så kan man allerede fortolke og fortælle en masse fysik med baggrund i de grafer her. Godt. Så nu har vi beskrevet bevægelsen både med stedet, med hastigheden og accelerationen, og det kan I sikkert fortælle mig en masse om, bare ud fra det. I dag vil vi komme frem til den mekaniske energi også, så uden videre omsvøb vil jeg kaste mig ud i flere beregnede kolonner her. Vi vil beregne den potentielle energi, E-pot, målt i joule, og det er jo netop massen, og der ved jeg, at min basketball vejede 600 gram, det vil sige 0,6 kilogram, gange tyngdeaccelerationen, gange stedet. Så har jeg beregnet den her, og den vil jeg faktisk gerne se side om side med min, netop med min stedkurve herop, så kan jeg indsætte den på den måde. Jeg gør det samme for den kinetiske energi. Beregn den, kinetisk energi i kin, også målt til joule, og det var en halv gange massen gange ikke stedet, men hastigheden i anden. Glimrende ny beregning. Den kunne jeg finde på at sætte ind her ved siden af min hastighed, og det gør jeg altså ved at dobbeltklikke og så bare tjekke af, at jeg både vil se min hastighed og min, hvis jeg kan komme til, der, min kinetiske energi. Super. Og ja, altså i mit tilfælde her, der vil jeg skulle gå ind og beskære data en lille smule, og kun se på delen af mit hop. Det kan I jo altså også gøre, som det er hensigtsmæssigt for jer, ved at skrive ind, hvad det er for et udsnit af grafen, vi gerne vil se på her. Nu kigger vi kun på den del, hvor bolden hopper,
Man kunne gøre det samme hernede. Og på samme måde kan man altså indstille y-aksen her. Sådan så, at man får zoomet ind på den del, man er interesseret i at kigge på. Det kan faktisk godt være, at den skulle være lidt mindre der. Så på den måde kan man jo ende med at præsentere sin data hammerflot. Nu har vi altså både stedkurven her og den potentielle energi, og der er en eller anden sammenhæng mellem dem. Og på samme måde her har vi hastigheden sammen med den kinetiske energi. Jeg er sådan set færdig med min accelerationskurve hernede, så der vil jeg meget hellere kigge på den mekaniske energi. Så lynhurtigt, mekanisk energi. Hvis jeg kan stave E-mech målt i joule. Det er jo altså netop den potentielle energi lagt sammen med den kinetiske energi. Sådan der. Så kan jeg afbilde den hernede i min sidste graf i stedet for. Og der skal jeg lige have autoskaleret igen. Og ja, på min graf, der starter det jo lidt underligt. Vi vil bare fra 0 til 3,5. Og først fra 2,8 sekunder hen til 6,5 sekunder. Sådan der. Sådan ser den mekaniske energi ud. Og måske, altså sådan, man kan se lidt af mønstret i energierne her, men det kunne også være rart at indsætte alle energierne sammen i samme billede hernede. Kan dobbeltklikke og gå ind og klikke dem af, og så få det her smukke billede her. Så sådan kommer jeg frem til den mekaniske energi som funktion af tiden, og ser sammenhængen mellem den mekaniske energi og den potentielle og den kinetiske energi i en graf. Men jeg vil også gerne have det som funktion af antallet af hop. Og det lyder måske simpelt, men der skal en lidt større operation til faktisk. Fordi at nu skal jeg lave noget ikke som funktion af tiden, men som funktion af antallet hop, så jeg skal ind og lave et helt nyt datasæt. Og Loggerbrug tror i første omgang, at jeg skal bruge alle de her mange funktioner igen. Og det skal jeg jo slet ikke, fordi det er noget helt andet. Så jeg kan lige rydde lidt op i mine kolonner. Hvis man laver sig en dummer, så kan man trykke Ctrl-Z. Og så ellers definere sine nye tabeller. Her der skulle det jo være som antal hop. Den kunne jeg kalde n, og der skal ikke være nogen enhed. Og herover så er det jo så altså den mekaniske energi, E-mech målt i joule. Sådan der. Sådan der. Vi starter med hop nummer 0, altså i det første fald. Og så kommer hop 1, 2, 3, 4, 5. Og afhængig af, hvor mange hop jeg har optaget, så kan jeg jo så inkludere så mange eller så få, som I har lyst til. Jeg tror, jeg har plads til 8 hop her. Og så kan man ellers aflæse sine energier. Altså det er jo netop den mekaniske energi i det her plateau, i det her plateau og det her plateau og så videre. Og dem skal man have sat ind. Og der kan man enten bare gøre det lidt på øjemål ved at sætte sin cursor på plateauet, og så aflæse. Jeg kan se, det er cirka 3,04 i det der tilfælde, og så gør det for de andre også. Hvis man skal være lidt mere nøjagtig, så markerer man det interval, man kigger på, og så kan man bruge den her statistikfunktion af den mekaniske energi altså, til at se, hvad er gennemsnitsværdien i det interval. Den er jo altså åbenbart 3,03. Når man har det, så skal man jo så ikke se på den mekaniske energi som funktion af tiden, som det vi har afmålt fra, men så kan man gå ind og ændre det igen ved at vælge sin y-akse. Det skal slet ikke være fra datasæt nummer 1, det kan jeg kollapse. Og så kigge på datasæt nummer 2, det er altså en mekanisk energi på y-aksen, og så skal jeg have ikke tiden, men antallet af hop på min x-akse. Og så ser det sådan der ud. Den skal jeg selvfølgelig også lige have lavet om til at se på det hele. Jeg tror, der kan man autoskalere og se, at vi har sådan en her sammenhæng her. Og der kan man så tilpasse en passende regressionsmodel og se, om ikke man kan få en eller anden matematisk sammenhæng, som man kan fortolke og forklare i en fysikfaglig kontekst.